Altså, fucking så, velkommen til en video. I dag er vi simpelthen i gang med første episode af en ny serie her på kanalen, som kommer til at hedde Vejen til Toppen. Og det som vejen til toppen kommer til at gå ud på, det er at vi starter en helt ny profil her på GTA Online, og så skal vi simpelthen få den til toppen. Så det er det første episode, hvor vi ligesom starter det op. Den måde serien kommer til at fungere på, det er at vi kun kommer til at spille på ham her, spilleren her. Vi kommer kun til at spille på ham, imens vi optager. Så ham skal vi til at have lavet her. Prøv at se om vi kan få lavet en nogenlunde person. Hende her. Så tror jeg vi... Prøv at se om vi kan finde en ordentlig person her. Hvad er det for noget? Det der skal også bare være på mand. Skin tone. Han er måske lidt asiat, eller hvad? Nico Bellic? Det er ham fra GTA. Fie. Man kæft, ens person ser altså også bare dum ud, så. Det gør de jo nærmest lige hvad. Ham der, det er næsten ham, der ser sådan... Ham vælger vi kraftedet med. Eyebrow, det gider vi ikke tænke på. Haircut. Det... Lad os bare vælge der. Regular. Tag bare regular. Clean shaved. Oh yeah. Nej, tror jeg vælger none. Hvor fanden blev none af? Vi gik da ikke gennem alle dem her, gør vi? Find it. Så tager vi sgu bare det der. Det ser fint ud. Style Street. Hvad for en slags mand skal vi have her? Sporty, what the fuck, man. Casual. Okay, det er jo meget, meget normalt, det er fair nok. Jamen det er måske bare det, vi gør. Stats. Lad os bare køre om sådan en mega ordentlig stat her. Ej, lad os køre flying lidt ned, og så bare fyre den her mere op, og så long capacity, og så bare driving op. Sådan der. Fyre den op på flying i stedet for. Sådan der, der har vi ham. Oh man. Som vi kalder. For helvede. Kommer vi til at kalde ham new character. Jeg ville kalde ham vejen til toppen. Men den gik ikke. Den gik ikke. Men ja, han smiler. Han ser rigtig glad ud. Han glæder sig til den her nye serie, som vi starter her på min kanal. Hvilket er fucking fedt. Som I kan se. New location. Det er simpelthen det nye værelse, jeg er kommet ind på. Med folketvangnøgler. Hele shitet, mand. Der var styr på det. Men ja. Do you wanna skip the GTA Online tutorial? Lad os bare fyre den. Lad os bare fyre den for at få lidt RP og sådan lidt, ikke? Så lad os bare gøre det. Men det jeg faktisk har regnet med at gøre, det er at jeg vil gøre sådan, det kunne være fedt at have sådan en bil, man gik og arbejdede på, sådan hele tiden blev mere og mere, mere fed og sådan noget, og så tjener man penge. Men i GTA, der kan du faktisk tjene penge så hurtigt, at man egentlig ikke kan lave det til en serie, så jeg tænkte, nu laver vi kraftmenu til character, og vi spiller kun på ham, mens vi optager. Så i dag er vi simpelthen på vej til... Ja, så det kommer til at være sådan en serie, som vi kører til rank 120, regner med. Fordi der plejer man at have alt unlocked. Så nu kommer vi ind i GTA. Uden noget som helst. Level 1. Straight from the button, eller hvad man siger. Hvorfor starter vi her, hvis der er tutorial? Så fik vi jo ikke tutorial med. Hold kæft, mand, det er dumt det at spille her. Men som I kan se... Okay, vi har lige 8.421 banken. Det må være fordi, at det er der på den anden konto. Men vi skal jo i gang med at have tjent nogle penge, kan jeg så regne ud. Så... Hvordan tjener man gode penge i det her spil, tænker I måske. Og så tænker I måske, så kan vi jo ligesom lave det. Men jeg mener faktisk med... Han tager noget. Nå, men jeg mener faktisk også noget med, at når man har gjort det her, så er der ikke bare... Præcis. No mission unlocked. Så der er faktisk ikke rigtig noget at lave sådan 100%. Så det vi gør, det er, at vi starter et race. Play job. Rockstar created. Races. Og så vælger vi sådan noget som... Hvad med... Stock market crash. Hvordan ser den ud? Lad os prøve den. Så fyrer vi den.
Og så når vi er færdige med det race, trykker vi random, for ligesom bare hele tiden komme til at spille nogle random lobbies. Så lige nu der prøver vi bare at finde nogle få personer til at være med til at game det her game her. Men ja, jeg håber I vil nyde den her serie. Husk at smide et like, for hvis vi rammer de 50 likes, så er vi i hvert fald klar med endnu en episode igen i morgen. Og det er vi nok alligevel. Men lad os nu prøve at se på det. Og der er åbenbart en eller anden fag, som har den her lobby her. Conversation, my friends. Sådan, nu skulle der i hvert fald være nogen, der er invited. Og som I ved, så kan I altid tilføje, at man havde stadig gung for XP på PlayStation 4. Og det er på PlayStation 4. Bare lige for dum information her. Så lad os prøve at se, om der er nogen, der gider at join. Hyundai Sonata. Okay. For helvede, der er musik på. Skal jeg trykke off? For helvede, jeg er ikke helt glemt, der var. Der er off. Så er der ikke musik mere. Fordi der er copyright på eller et eller andet shit. Fyr den om. Bare start, mand. Vi skal både trykke random, når der er mulighed for det. Kom nu, 16 sekunder. Kom nu for helvede. Kom nu. Men jeg regner også med, at når min net kommer til at køre 100% på den her computer her. Det virker på alle de andre ting af en eller anden grund, men på den her computer er det ikke 100%. Men når det kommer til det, så regner jeg stærkt med, at skal have optaget noget mere selvfølgelig. Og selvfølgelig også have livestreamet en del. Fordi nu kommer jeg til at gå lidt mere all in på livestream på PS4. Så det skal sgu nok blive godt. Nu er vi blevet et par personer til at game. Så må ikke, at det skulle komme til at gå udmærket. Udmærket. Jeg glemmer hele tiden, webcam står heroppe. Det står anderledes i forhold til, hvad det plejer. Massacro og Ferrero GT. Det må jo bare være den her. Hot pink. Winning toast. Hvad er det for en, vi plejer her? Air frosting, tror jeg, det er. Facepalm. Det er den, vi tager. Go. We are ready to do this. Okay, going for XP. Så skal vi race mod dem her. Man kan se, okay, de har åbenbart haft andre muligheder for at vælge biler, men det er måske fordi, det er deres custom, eller hvad man siger. De har dem selv eller andet. Men nu må vi prøve at se, om vi kan prøve at få en okay plads i det her, i forhold til, at vi er en level 1'er. Tur på start. Men alligevel fik ham der den bedste placering til at starte med. Lad være med at køre hinanden af. Siger jeg at køre hinanden af. Fuck hvor klam det egentlig. Ja, det der, det er en custom, sådan trækker den utrolig dårligt. Tror jeg i hvert fald, det var en custom. Men det er også det der med, at når jeg laver det slipstream, så ligesom om, så trækker jeg en lidt tilbage måske eller andet. How to drive er i træls egentlig. Træls, som er et godt jysk udtryk for irriterende. Tror jeg i hvert fald, det er. Skulle sige, hvad fanden laver ham der, men jeg gør præcis det samme. Stort set det samme i hvert fald. Kom så, race. Vi går for det, kan jeg mærke. Siger jeg, jeg bliver overhalet. Fuck, hvor fedt. New fastest lap. Det er første gang, vi spiller racet på den her bror, så selvfølgelig er det fastest. Personal best. Det er bare første gang man kører racet. Så jeg følger det med personal best. Jeg ved bare ham, han ligger lige røven på mig, mand. Og hvis han er et svin, så kører han mig af. Eller vælger han bare at overhale mig som sådan en flink en. Og han valgte simpelthen at overhale mig flinkt, tror jeg. Eller var det bare tilfældigt, at han ikke lige fik cuttet på mig. Men det er jo fedt nok. Det skal nok gå alt sammen. Det var hans egen skyld, han kørte ind i mig. Det vil jeg skide på. Kom nu bil, træk nu til. Det er nu du skal bruge din turbo. Som du nok ikke har, men fuck det. Kom nu bil, go for it. Ja, yeah. En level 1'er, der får førstepladsen. Åh, han har det godt. Han har det godt. Nå, fedt, så fik vi førstepladsen, hvilket betyder, at vi får de fleste penge, de fleste RP, hvilket betyder, at vi hurtigt kan komme op og komme i bedre level.
Faktisk ved jeg ikke, om der er nogen, der har lavet det før, men hvis der er, jeg wanna be original. Men der er selvfølgelig mange, der har lavet det i FIFA og så videre, men nu prøver jeg simpelthen at lave det i GTA. Tror jeg i hvert fald, der er nogen, der har lavet det i FIFA. Jeg fatter ikke FIFA, så det kan godt ske, at nogen har lavet det, og jeg bare ikke fatter en skid af det, men fuck det. Nu er det GTA. Og jeg kører det her. Prøver at komme i level 100, 120, hvad det nu bliver til. Måske højere. På hurtigst mulig måde. Eller, det er det nok ikke, men fuck det. Vi kommer i hvert fald til at skal prøve på at komme i op i level. Vi er level 3, eller hvad? Sweet, det går lige så stille opad. Det går fremad. Det gør det. Og det bugger, ligesom altid. Det er fedt nok. Winner. Tab til en level 1'er. Det er det, han gør. Level 3 blev jeg. Det er super. Okay, og så er det så nu, at jeg skal ind og vælge random, som kommer lige her til at stå her på toppen. Kom nu. Kom nu, du vil jo gerne. Du vil jo gerne, lille ven. Den vil bare rigtig gerne. Random. Kom nu. Kom nu op på random. Jeg magter altså ikke en replay af det map her. Wow. Are you gay or something? Så lige var vi næsten. Burde vi. Men jeg ved sgu ikke, om det bliver til liv. Hvad bliver det til? Det bliver spændende at se. Men må ikke, det bliver udmærket. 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 Ja, det blev det samme map. Men fuck det, ved du hvad, vi kører det bare. From last job, invite, my friends, invite. Så prøver vi se, om vi kan komme lidt i level. Nu er vi i hvert fald 6 personer, og hvad er det værste, jeg kan se? Ske, undskyld. Det er, vi taber. Og det gør vi ikke. Eller, vi kan godt tabe, men vi gør det ikke. Jeg ved ikke, om vi skal prøve noget Ferrero GT. Ej, vi tager sgu bare med Sakro igen. Han virker faktisk nice nok, ham her person. Han er lidt pænere end den anden mand, jeg har, synes jeg lidt sådan. Hvis man skal sige det. Man to man. Lad os bare prøve. Af en eller anden grund, så bruger den stadig de der statistikker med, at du har vundet 184 og tabt 313. Tak for lort. Den har bittet på mig. Det er nok ham, der kan tøk. BMW. Hold også lidt af dytter her. Hold der musik igen. Oh my fucking god, jeg glemmer det musik der. Det skal vi altså lige have skruet ned for her, når jeg lige får tid til det. Hvad er det for en horn, ham der han har, mand? Åh, oh, fuck, de kører den godt. Nej. Fuck, hans horn er altså også højt. Højt, højt. Okay, jeg gætter på, at det, vi bare skal... Hold da kæft, mand. Så kom Kantøk lige op på det første der. Jeg skal lige huske at tage de her sving rigtigt, fordi de virker utrolig godt for mig, hvis jeg tager dem rigtigt. Lige sluk for radioen, ja. Okay, han har godt nok et stort forspring der, skal det lige siges, fordi hans bil kører altså også bare monster hurtigt faktisk i forhold til min. Fordi at den jo så er personal også, men at han ligger så langt foran, at jeg slet ikke kan nå noget af hans catch-up eller noget som helst. Så jeg kan ikke engang sænke farten på ham eller noget. Men jeg tager svingene sådan nogenlunde, tror jeg. Ham, han trækker op på mig, han kan godt ramme min ketchup eller et eller andet. Han ketchup. Kom så bil. Det gælder bare om at tage det så langt ude, og så komme længst ind mod hjørneren her. Det er det trick, jeg altid faktisk har brugt, når jeg kører race. Han bruger det i hvert fald ikke, men han kørte mig også af den fag. Prøv at se, hvor hurtigt han retter op, ja. Det er simpelthen så dumt, de kan tage. I virkeligheden, du vil være fuldstændig smadret. Du kunne ikke komme i gang igen der. Men fuck det. Nu prøver vi sgu. Men så sådan et sving der, ikke? Når man tager det på den måde. Du kan bare tage det ved at bare holde det nede-agtigt noget. Det er derfor, det gælder alles. Når man kører race, så hold dig herude. Og så kom længst ind mod hjørnet. Som jeg så ikke kom der, fordi ham, han har mig op i røven på mig. Fordi det har jeg lagt mærke til, at når folk kører sådan en rigtig raceløb, ikke? Så ligger de sådan.
Og så tænkte jeg, det burde jo egentlig også virke GTA, og nu er det rimelig dumt, jeg sådan set fortæller det videre på en, på en eller anden måde virker lidt dumt. Mange runder er der lige, der racer. Men så holder bare længst ud her. Og så bare ind her. Prøv at se, hvordan han tog det, mand. Vi kom bare hurtigt rundt der. Eller det gjorde han selvfølgelig op, men han mistede en del fart, synes jeg, det ser ud til. Nu fast og slap. Så bare kom ind der. Og igen trække ud. Og så bare ind. Og ud, hvis man kan. Og der glæder vi så lidt. Det gælder om ikke at glide så meget. Hvis vi er heldige, så... Can Turk, der mener han hedder. Can Turk BMW. Han vil jo gerne lade os vinde, jo. Tror jeg ikke. Ej, det var lidt noget lort at ramme den lygtepæl der, for den sænkede godt nok vores fart meget. Især når det sidste lap. Har så gæt noget ketchup, mand. Nej, han hører min råd, mand. Og jeg missede min råd. Sådan et tidspunkt der, bare gik helt slip på gassen, du har tabt. Du var fucked. Det var jeg i hvert fald lige der, så nu har jeg i hvert fald tabt den til ham der fækken der. Eller ikke kan Turk, men til ham den anden. Han var bare dum. Men mindre det ene er, så er han ikke dum. Men sådan er det jo. Man kan ikke vinde hver gang. Eller det kan man godt, men jeg kan ikke. Så god er jeg sgu heller ikke. Men jeg håber faktisk lidt, at I kan bruge de her råd lidt til noget. Fordi jeg synes mange, de tager de her sving meget sjovt for mig. Og tænker, jeg har tænkt på nemlig sådan, studeret lidt, hvis man kan sige sådan. Jeg synes egentlig, sving, de tager meget bedre sådan der, som jeg tog det der. Hvor man lige tager sådan, ja, man kan ikke vise det med hænderne, jeg ved slet ikke, hvad jeg laver, men ja. Prøv at tage det på den måde. Men nu prøver vi kraften vælge random, så prøv at se, om der kan blive stemt på det. Det duer bare ikke. Han laver, ham der, han har bare misforstået det fuldstændig, han bremser bare helt op. Klodser bare bremseren. Så kan vi drage. Det er jo ikke virkelighed det her. Bare give fuld smadre. Der er ingen konsekvenser. 10 point. Det er okay. Det er okay. Og lige til level 4. Ka-ching. Så er vi et level nærmere. Kæft det er lækkert. Kæft det er lækkert. Og han står der. Ham kan tøkke. Den frækkert. Kæft det er fed. Bare et like. Det er sgu fint nok. Han kørte sgu udmærket. Kom så. Stem så. Kan Turk. Kom så. Kan Turk. Det var ham der manglede. For at trykke på min. Nu blev det en fucking tunnel. Men det er nok også fint nok. Måske kommer der lidt flere med. Det kunne være lækkert nok. Forhåbentlig er det et lidt kort race. Så vi kommer på de cirka 20 minutter til den her episode. Det kunne være fedt. Det kunne være meget fedt. Kom så. Kan du lige trække det? Okay, der kan vi så ikke være så mange i. Og vi skal ikke høre musik. Det er det. Sådan der. Sports. Jeg skal lige prøve at kigge mappet. Det er et okay map. Det er ikke så langt. Det er til at overkomme, tror jeg. Men ja, let's go. Det er ham der Marcos... Marcos Casal... Kassal eller. Det er ham der fucking vælger. Så det var ham der prøvede at køre mig af og alt muligt. Fuck sultan er så underlivet. Det gør han ikke, nej. Carbonizer. Det har været den der carbonizer indtil videre. Den der. Go. Go. Og igen, der er selvfølgelig nogen, der kører. Prøv at se der. Oh, damn, boy. Look at that. Jeg mener faktisk, det er noget med den her, den handler virkelig dårligt. Wow, slap af, Kentuck. Igen kører ham der fucking irriterende. Det er pisse irriterende, når man bliver kørt af og sådan noget, når man jo prøver at spille sådan. Prøver at spille ordentligt selv. Åh, den han glider. Prøver at redde den. Går egentlig ikke pisse godt. Fucking bil, den her den lort, mand. Der er bare ingen handling.
Det kunne være smart, hvis man kunne tage den nedenunder der, så de andre de bare tog ovenover, men der skete ikke en ski. Dum! Hold kæft, vi landte den godt. Hvad skal der ske her? Okay. Der er en skøjter, der bare rundt den bil her. Det var da irriterende. Den tror jeg vist, vi har en vinder der. Men det kan Turk. Fed. Han er faktisk rimelig god til at køre, det må jeg sgu indrømme. Det kan han hit ud af. Ikke fordi jeg har set ham i så meget andet. Har bare lyst til at køre ham der af egentlig. Prøv at se, det er det. Hver gang jeg prøver at køre af, så fejler jeg bare selv totalt, mand. Nu blev vi bare sårbare over for ham der ligger bag os, mand. Nu kan han bare komme og negle os. Men heldigvis så kører ham der ikke så godt. Selvfølgelig kan han sagtens vinde over mig, det skulle slet ikke det. Men den bil her, jeg hader faktisk den bil her. Den skøjter utrolig meget, jeg kan slet ikke finde ud af at køre den. Så er det bare gas deroppe af. Ka-ching. Det var ikke så god en landing, man kunne lige se hvordan hjulet bare knækkede sammen. Wow, en fag. Den her lygtepæl, de vælter, det kan faktisk bruge... De bruges faktisk utrolig meget, sådan, når man tænker over det. Nå. Jeg tror vist godt, vi kan fejre den her fjerde plads, hvis vi ikke fejler alt for groft. Fordi det her, det bliver da ikke meget bedre. Med den lort. What? Det havde jeg så bare overhovedet ikke lige set komme, den her. Hvad fanden lavede han? Kan det virkelig passe, vi kan fejre en tredje plads? Hvad fuck lavede han dernede? Der kan selvfølgelig ske... Der kan faktisk ske meget endnu, men altså... Hvad fuck lavede han dernede? Jeg fatter bare ikke, hvordan fuck kan han komme så hurtigt op til mig. Ja, det var 5 selv udenom, du kan bare køre ordentligt, mand. Hold kæft, han kan lære det der. Hvis han kommer op til mig igen, ikke, og så bliver jeg altså vred. Det kan simpelthen ikke være pas, at han kan komme så hurtigt igen, mand. Vi kan sgu fejre det, tror jeg. En tredje plads. Vi er gode. Eller, nej, egentlig ikke. Stinker og heldes til. Men ja. Nu skal vi nok lige prøve at se, om vi leveler op eller noget, jo, mand. Faktisk utroligt ham, da han ikke var tættere på os, fordi det er Komet, eller Comet, det er da også en udmærket bil. Synes jeg i hvert fald. Nej, for helvede. Der er i hvert fald meget mere handling, eller hvad hedder det, man kan nemmere styre den, der ligner det, i forhold til min, der bare skøjtede rundt. Min, ikke, det var sådan noget, når den først, det var ligesom om den var så let, at bare lige fløj lidt og sådan noget, så når man landede, fløj den også bare rundt. Lad os prøve at se, om vi kan få et level eller et eller andet hjem. 10 JP, PP på, hvad? Og næsten level 5, det er sgu i orden. Så det var faktisk første episode af Vejen til Toppen, så fedt du vandt der, Kentuck, men er også ærgerligt for mig. Men i hvert fald mange tak, fordi jeg har givet det med. Som sagt, så hvis vi rammer de 50 likes, så vil det allerede være klar med en video i morgen, som der nok alligevel kommer. Så mange tak, fordi I gad at kigge med. Vi ses derude. Hej hej.